Yes, tak skal du have. Så skal vi ind i sportens verden. Og jeg tager lige min kasket på, for det er en dynamisk sportsgren. Det er en street sport. Det er skaterhockey, og der har man lov til at have kasket på. Det er min passion for den her sportsgren, og det er mit andet liv ved siden af min daglige virke, mit arbejdsliv. Skaterhockey, det er organiseret inden for Danmarks Rulleskøjteunion, og der er rigtig mange forskellige aktiviteter inden der. Der er måske blandt andet det, som vi kender som Friday Night Skate, hvor man kan gå ud og løbe på rulleskøjter i København hver anden fredag. Så det er en af tingene, men altså også skaterhockey. Lidt om mig. Jeg er ansvarlig for afviklingen af den her fantastiske sportsgren i Danmark. Jeg er også, og det kan man se på hjemmesiden, involveret i internationalt forbund, og der får man nogle fine titler, så der er chairman og president. Så det er jo flot. Det er ganske ulønnet. Jeg skal beskrive den her sportsgren. Ja, det ligner ishockey. Vi plejer at sige, det er ishockey på rulleskøjter. Så det er en rigtig fysisk sport, men ikke kun for mænd. Også for kvinder kan dyrke den her sportsgren. Hvis vi kigger lidt på Wikipedia, så er det en holdsport. Man spiller med en bold. Og min PowerPoint, den har faktisk en nydelig bold, der viser, og den ser sådan her ud. Den slår hårdt, hvis man bliver ramt af den, og den bliver styret med en hockeystav, mens man løber rundt på rulleskøjter. Man har 4 markspillere og en målvogter, der forsøger at stoppe bolden i at komme ind i mål. Og man har en række spillere, som man kan skifte ud undervejs. Det minder lidt om ishockey, men vi har ikke alle de her mærkelige regler, der er i ishockey. Vi spiller bare, og det vil sige, når spillet bliver sat i gang, så går man bare i gang. Vi er en lille sport med store resultater. Og det er noget, jeg gerne vil fremhæve, fordi man vil gerne gøre sig bemærket på en eller anden måde. Hvordan gør man det? Det er, at man vil levere resultater. Vi er altså ikke mange, der dyrker den her sport, men vi forsøger at lave resultater. Det vil jeg komme ind på. Vi spiller udendørs på asfalt, i og sig på alle underlag, hvor man kan løbe på rulleskøjter. Og det betyder, at Danmark, der regner det, og vi kigger tit på DMI og bliver ked af det, når det regner, fordi så må vi ofte aflyse, og det er sjældent, vi har mulighed for at spille indendørs. Så det hører med til vores sport. Der er så nogen, der forsøger at skaffe bedre faciliteter, og det er kampen, når man er en lille sportsgren, om at få bedre faciliteter, og det koster jo penge, så det er ikke altid, det lykkes, men det lykkes en gang imellem. Men det betyder, at vores sæson er noget ustabil. Sådan ser en bane ud. Det er på Vesterbro, det er nær Carlsberg, det er Enghaveparken. Man kan se graffitien, man kan se asfalten. Det er altså en rigtig gadesport for nogen, der kan tåle det. Og her er der frede, så man må ikke tænke tanken om at få bedre faciliteter. Hvor finder vi så vores spillere henne? Jamen det er typisk folk, der har spillet ishockey og har lyst til at prøve noget andet, at betræde ishockey med de høje ambitioner, der er i ishockey, og som gerne vil dyrke vores idrætsgren. En samlet status, vi er altså en nichesport, som er præget af dem, der har lyst til at dyrke vores sport, og i og sig ikke kan lade være og skal ud og gøre den. Man er velkommen til at dyrke vores sport. Man skal nok være forberedt på, at man også dyrker noget andet. Det kan så være floorball eller ishockey, så vi er altså et supplement. Så skal vi altså have nogle resultater. Derfor prioriterer vi meget højt at komme ud og konkurrere internationalt mod andre lande og prøve at gøre det så godt som muligt, fordi hvis man har et resultat, så kan man godt få pressen til at skrive om det. Så her er, vi har været i Tyskland. Det danske flag er deroppe. Tyskerne ved ikke rigtig, hvad vej det skal vende, men dansk er det. Og her er der altså et dansk hold, Copenhagen All Stars på tronen. De har nemlig vundet det her mesterskab, og når man vinder, så bliver man omtalt. Og her i tysk. Vi har faktisk vundet alt, hvad der har været mesterskaber i år. Det er forskellige aldersgrupper, U16, under 16, under 13, også damernes Europacup. Vi vandt faktisk også det sidste mesterskab sidste år for herrelandshold. Så 4 mesterskaber i træk, og så kan man fortælle historier. Det her, det er DR-sporten. Danskerne jubler over EM-sejren, står der. Og det er det, jeg godt kan lide ved sport, det er den her begejstring, der er. Folk kan ikke lade være, når de har scoret, så skal jublen ud. Og så skal man glæde sig over, at man har vundet, og sådan ser danskere ud, når de har vundet et EM-titel. At satse på resultater for eliten betyder jo ikke, at man ikke skal have bredden med, for der skal også være plads til dem, der hygger sig og nyder sporten og har lyst til at være med. Så bredden skal også være der. Internationalt forbund, som jeg så står for, vi har 9 medlemslande primært i Europa, og vi har også ambitioner om at vokse, så vi kan få nogle flere lande med. Og i år er det lykkedes at få Canada og Pakistan med, og desuden arrangerer vi også selv. Og Canada er jo rigtig stort i ishockey. Team Canada, det får alle til at sprætte øjnene op. Lidt historier. Øverst Michel Carvinen, en finner, der bor i Danmark.
som spillede med til OL, og som også spiller skaterhockey. Og de sidste to, det er to danskere, der har spillet skaterhockey, og også spiller ishockey i NHL, hvor man tjener rigtig mange penge. Til sidst er der her en mulighed for at sige til jer, at hvis I vil se, hvad er vores sport, så gå hjem, gå på YouTube og søg på skaterhockey, og så vil I se, hvad sporten handler om. Det var det, som jeg gerne ville fortælle her. Og så er vi søgt.